Jamen, det bliver en helt anderledes opgave, fokus skal være på, at det er en kamp, vi ved, vi skal ind og virkelig kæmpe for at vinde Australien, hvis vi vil komme til at vinde næsten lige meget, hvordan vi spillede. Sådan er jeg tilfældet slet ikke med Rumænien. Det er et dygtigt hold, det viste de også i går mod Kroatien. Så det bliver en opgave, hvor vi skal fokusere 100%, hvis vi vil have 2 point. Så I skal se noget video på Rumænien i forhold til kampen mod Australien? Ja, det skal vi helt sikkert. Vi skal forberede os noget bedre på Rumænien, og nu har vi jo heldigvis en god mulighed i forhold til den kamp, de har spillet mod Kroatien i går, så der er en god mulighed for det heldigvis. Hvad synes du om rumænernes spil i kampen mod Kroatien? Er du overrasket over, at de fulgte med i så lang tid? Ja, nu skal jeg sige, jeg har ikke set så mange minutter fra kampen, men jeg synes, det er imponerende, at man har kunne følge stillingen, som den var undervejs, og så store problemer, de havde måneder, specielt i første halvleg. Det vidner i hvert fald om et solidt hold, og det er helt klart noget, vi skal tage seriøst. Ud fra hvad I ved om Rumænien indtil videre, hvad skal I så være særlig opmærksom på? Ja, men altså, efter hvad jeg ved om Rumænien, så er det jo sådan et klassisk østeuropæisk hold med nogle store spillere, solide spillere, tunge spillere nok også. Så det gør selvfølgelig, at vi skal være meget fysiske i vores forsvarsspil, og også prøve at være hurtigere end dem, klogere end dem, og løse det på den måde, mens vi så offensivt selvfølgelig skal sørge for at få en masse fart i bolden, og også få løbet 100% på vores første og anden fase kontra. Kan I tabe til Rumænien? Ja, det kan vi sagtens, hvis ikke vi spiller op til vores niveau, så det er virkelig med at være der i morgen.